Er 1 eller 2? Jeg har ingen kommentar. 1 eller 2? Kom så, Aston. Det er noget. Hvad står der i sæt? 2-1? Er den afgørende, faktisk? Ja. Ej. Hvad satan, mand. Det skulle jeg aldrig have vidst. Ej, mand. Ja. Ej. Ja, så kom jeg på tavlen. Ej, hvor satan, det spil. Det er løg, mand. Jeg gider ikke sådan. Kom ned igen. Hvad laver Aston egentlig? Aston. Nu er jeg med, færdig. Ja, Så skal du bare få noget. det er også smart, ja. Totalt. Hvad står der? 1-4. Jeg har en. Jeg har der en. 4-1. Ja, så må jeg. Så, nu tager